Så det vi skal ind til. Det kunne være dejligt. Det er sidste tid. Det er lidt med. Det er lidt at gøre det. Så jeg kan få dig til at sætte dig ved siden af ham. Så den her frem, som du har det i tattoo. Barberskum. Så ryster du lige. Og så laver du lige skæg på ham, så lige med skæg. Og til sidst så går det bare amok. Du skal bare spille til. Og han er egentlig ret kæft på dig. Er du fast med det? Ja. Vi tætter lidt på det. Ja. Marius, der kommer ind over nu og spørger skum på dig. Det var først juleskæg, og så hele hovedet. Ja, så start lige sådan lidt pænt, du ved, og sådan, prøv at gøre det lidt pænt, du ved, ikke? Og så til sidst, så går det bare amok, og sprayer også på du ved, lige sådan lidt tøjet ned på en sko. Og skal det også lidt, måske ikke tage på den der film, måske. Ja, netop, ja det. Så det ideen er bare, at du går over til ham. Og der er en masse mennesker, der kommer til at stå bare og kigge på dig og tænke, hvad det er. Ja. Jeg siger bare stop, og så nej, så går så tænker du bare helt meget. Men bedste er måske bare, at du starter med at bare sidde. Du sidder lidt der på den. Ja. Er det julemarked? Ja, det er så. Ja. Men hvor længe er det klods i morgen? Gå lidt tilbage med det. Hvad er det fint? Jeg synes ikke, at Nu får jeg lige at sætte det her.